velkommen hit. Tusen hjertelig. Nå, hva som skjer i hverdagen din for tida? Og det er mye, som er nyt og gammelt i øjeblikket. Jeg er jo på en måde, jeg har jo været lidt borte fra Værte, hvor jeg jo startede tilbage i 2002. Så har jeg været 2 år hos Nordlysbyen og prøvet mig på andre side af bordet som bygherre. Og så her fra 1. januar, så var jeg tilbage hos Værte igen. Så det er jo på en måde, det er lidt som at være the new guy igen. Pludselig opdager jeg alle de ting, som har sket for 2 år. Så der er masser af ting, jeg ikke ved helt akkurat, hvor ligger henne. Og sådan. Det er egentlig lidt artigt. Det er lidt fint. Man bliver rusket lidt op i de gamle rutiner. Og ja, lidt mindre støvet, kanskje. Ja, for hvor længe har du jobbet? Ja, det er fra 2002, sa du. Ja. Og hva du har gjort der i de 20 årene da? Jeg siger det. Det er jo et godt spørgsmål. Jeg startede jo tilbage, da firmaet hed Civilarkitekt Kirsti Knudsen AS. Og det var jo Kirsti og jeg, og ja, til hvert så ansatte vi 1 og 2 og 3 mere og sådan. Så det er jo egentlig værd at bygge op firmaet fra, vi sad 2 stykker eller 2,5, da jeg startede, og så rundt, hvad har det været, 2007, 2008, så tog vi over firmaet. Kirsti begyndte at være lidt over i årene og ville gerne pensionere sig. Og så har vi bygget op firmaet fra der og videre frem. Og ja, i dag er vi jo cirka 18 ansatte. Det er jo imponerende. Ja, det er en super oplevelse at have været med på. Men der sker mye i Alta. Selv nu, hvor det er lidt sådan labert, og der ikke er så mye aktivitet, så er det jo fortsat mye aktivitet kontra hvad man ser så på. Vi har en fantastisk entreprenørgæng her i Alta, og en entreprenørånd ikke mindst. Og det er jo det, som gør, at vi har haft mulighed for at bygge op et arkitektkontor på den størrelse. Hvad er det første du gør, når en entreprenør kommer og siger, vi vil ha et fancy bygg, og vi vil ha det her? Det allerførste, jeg gør, er jo kanskje at prøve at finde ud, hvad de mener med et fancy byg. Altså, hvilke funktioner er det, de ønsker ind, og hvordan kan vi bidrage bedst muligt? Nogle gange så er det jo kanskje, at vi bidrager ind i skissering, og nogle gange så får vi lov at være med også til at lave arbejdstegninger for eksempel, og være med til at svare på spørgsmål efter hvert, som bygget bliver bygget. Og det er jo kanskje det mest artige, når man får lov at være med i hele processen. Men vi kan sagtens også bare hjælpe med de første skisserne, eller nogle tanker. Nogle gange har de jo allerede næsten planerne på plads, og så er det kanskje mere at komme med gode indspil. Hvad kan gøres lidt bedre? Hvordan kan vi skabe bedre funktionalitet? Ja, så er det nogle gange, de kommer med en hjemmelaget tegning og siger, her vi vil ha. Ja, det sker ofte det. Ja. Og det er jo helt super, fordi så har man noget konkret at prate ud fra. Det er mye enklere at tage en prat rundt nogle tegninger, end det er, når det bare er idéer inde i hovedet. Det er nogen, du har fået, og så tænker du bare, det her er veldig lidt gennemførbart, vi må egentlig omstrukturere på hele projektet. Ja, det sker, men nogle gange så er det næsten de bedste projekterne, fordi så har man har på en måde gjort et godt forarbejde, og man har lagt det ned på tegningerne, og så har man, og dermed har man vældig mye egentlig. Og så kan det godt være, at man må stykke om på det hele en gang til, fordi det var kanskje ikke så funktionelt. Men det bliver ofte bedre. Det er som en god ost, eller når man bakker brød, at ting har godt af at stå og modnes lidt, eller hæve lidt, så bliver det bra. Hvorimod, hvis man er vældig sådan, har en vældig stram fremdrift, så bliver det ofte lidt derefter. Man er nødt at køre det lidt fortere, og ja, det kan blive bra for det, absolut, men en god proces kræver også lidt tid. Og det er jo kanskje også ofte det, vi oplever, når vi har sådan brugerprocesser. Sådan, hvis man vil have
dem, som skal ind i bygget, legetog eller andre med, eller ansatte med, så må man give det lidt tid. For folk, det kræver lidt. Det kræver lidt tilvænning i tankegang og få en god proces rundt et nybyg. Eller en ombygning, eller hvad det måtte være. Men det er jo der, vi forhåbentlig kan hjælpe lidt. Bruker dere da den her visualiseringscentret for at Nogle gange gør vi det. Specielt når det handler om at visualisere og vise folk, hvordan kan det være at gå rundt inde i bygget. Så er det fantastisk, at vi har det center til at kunne blåse det op, så folk oplever det. Man oplever det bedre, når man står derinde, når man ser det på en liten dataskærm. Så nogle gange gør vi det, men det er ikke altid. Nogle gange kan det også være mindst lige bra at have med en fysisk model. Eller det kan være, at folk er så vant med at se på tegninger, og at vi ikke trænger at gøre så mye ved den slags. Men folk flest har det mye enklere med at skønne rum, når man ser det i 3D. Så det er fantastisk, at vi har den mulighed her i Alta. For var ikke det et tilfelle når de bygde det her Alta omsorgssenter, at når de her sykepleierne som skulle jobbe der fra dag til dag fikk muligheten til å faktisk gå inn i 3D-modellen, og da skjønte de at det var veldig mange rom som var alt for små til å kunne gjøre de oppgavene de skulle gjøre. Ja, jeg har også, nu var jeg jo ikke med i den processen, men jeg har hørt det samme, at der var i hvert fald 1 eller 2 rum, men rum som blev gentaget. Så der var rigtig mange af den type rum. Og ved at tage en sådan test på, har man plads nok rundt det her, og se det i 3D og opleve det, så sparede man rigtig mange penge på ting, man ellers måtte have gjort om. Og det er jo der, man kan spare. Man kan spare masser, hvis man tænker sig godt om i de tidlige faser under skissering og før man begynder at bygge. Mens det er vanvittigt dyrt at gøre ændringerne, når man først står på byggepladsen. Begynne at gjøre om. Ja. Det er jo lidt krise. Ja, det er både krise, både i forhold til kostnader, men ikke mindst i forhold til fremdrift. Og fremdrift er jo kanskje nok det vigtigste ind i processen. Hvordan er det nu, når dere designer et bygg? Gjør dere det i lag med sånn byggeingeniør, altså at det er mer realistisk å få bygge opp på en kjapp mulig måte? Er det noe samarbeid mellom arkitekter og de byggeingeniørene som skal lage plan for å bygge det her bygget? Ja, altså vi kan gøre det. Vi kan også starte med at skissere. Det er jo ikke sådan, selvom vi som arkitekter kanskje har lidt sådan ry for ikke at tænke så voldsomt praktisk, så er det jo ikke helt sådan. Vi ved jo en god del om, hvad som kan lade sig gøre, hvad som kan bygges og hvad som ikke kan bygges. Så vi klarer nok også en god del i sådan en indledende fase, uden nødvendigvis at have en ingeniør med, som kan konstruktionssikkerhed. Men det er klart, jo tidligere vi får fagfolk ind, des bedre er det. Og vi har et godt samarbejde med masser af forskellige, altså alle de i Alta samarbejder vi jo med på forskellige projekter. Og også samarbejde med folk uden bys fra. Og så kanskje det vigtigste egentlig det her er jo, hvis vi også tidligt kan få entreprenøren med ind. For de ved ofte mye bedre, hvad er det, som er rimeligt i øjeblikket i markedet, hvad er det, som er stålpriserne pludselig gået op, så kan det være, at vi hellere skal se lidt på et andet bæresystem. Og det er sådan en ting, som vi som arkitekter ikke ved så voldsomt mye om. Men jeg tror mye på det samspil, som er, at vi jobber i lag, både med ingeniører, med de, som skal ind i byggene, og ikke mindst med de, som skal bygge det. Det er når vi jobber i lag, at vi er stærke. Mm. Nej, det er jo lidt artigt, at man må tænke på, men det giver jo mening at man må tænke på priser på materiale, og kanskje bruke et andet materiale, så nu er priserne lidt høy. Men nu i dag, nu er vel alle priserne på alt. Ja. Alt er højt. Ja. Jo da, men det går jo lidt op og ned. Har du for eksempel et projekt, hvor vi har det planlagt med
facadeplater, for det bruger at være sådan relativt jævn pris på det. Og hvor vi fik tilbagemelding fra entreprenøren, at nej, han havde mulighed nu for at få en rimeligere pris på en træklædning med et brandkrav, som ville matche det, så det brandkravet, som lå på facadeplaten. Og der er det jo super at få det indspil. Og havde man nu ikke haft et tæt samarbejde og fået sådan, så får man ikke masser af de variationer, som er i markedet. Har dere hele tiden vært på Knudsen-gården? Var ikke det hun tidligere som var arkitekt, og så fusjonerte dere, og så gikk dere inn i Knudsen-gården? Jo, altså man kan sige, da jeg blev ansat, havde vi kontor ret ved siden af den nye delen af Knudsen-gården. Nu har vi flyttet til der kontoret nærmest startede i sin tid. Eller i hvert fald et af de første pladser, hvor kontoret var. Så vi har altid været der. Det har vi. Og det har jo selv sagt sammenhæng med, at Kirsti ejede gården og bygget, og så var det høveligt at være der. Så det er lidt artigt, når man kommer ind hos os, og så det første, man ser, det er tegninger sat op sådan præsentationsagtigt på 80-tallet. Og de hænger der andre. Nu er det jo sådan lidt mere sådan sentimentalt med de her gamle, fine, håndtegnede plantegninger og sådan. Og billeder, hvor man kan se interiøret, som det var på 80-tallet. Og sådan. Men det er jo med til også at fortælle lidt af historien bag firmaet. Og her i 2024, så fylder firmaet jo 50 år. Og det er jo en god alder for et arkitektfirma, tænker jeg. Ja, absolut. Vi er kommet sådan lidt over lømmelstadiet og begynder at være lidt oppe i årene. Du har gått ut fra grunder, ja, dere er ikke grundere længere. Nej, det kan man jo ikke helt kalde det. Men vi prøver at fortsætte at være lidt sådan fresh i det. Vi har jo mange studerende indenom, og vi har en relativt sådan ung altså medarbejdere. Så jeg synes nu, at det er heller ikke, fordi der ligger støv på os, selvom vi er 50. Men hvordan, i din erfaring, hvis du skal gi noen tips til noen personer som skal lede en stab da, med personer, hva bør man tenke på? Er det noen ting du har lært deg som skiller seg ut fra andre ting, med tanke på å lede et folk til et fællesmål? Det er det nok. Altså, jeg har jo også været på lederkurs etter hvert, som jeg tog over, og det som kanskje skiller arkitektbranchen fra sådan den vanlige lederstilen, er, at man er nødt at lede vældig, skal vi kalde det forsigtigt. Fordi her har vi med folk at gøre, som i udgangspunktet er kreative og egentlig ikke ønsker at blive ledet nogen som helst vej. Så jeg tror, jeg nogle gange bruger ordet skjult ledelse. Altså det handler om selvsagt om at lede, fordi man er nødt også at være vældig tydelig, når man har med kreative mennesker at gøre. Men du er samtidig også nødt at give alle medarbejdere lidt rum. De må få rum til at bruge den kreativitet. Det er jo den, vi har ansat dem for. Så jeg tror, at det at være leder for et kreativt miljø er kanskje lidt noget andet, end at være leder i andre bedrifter. Og så er der jo selvsagt også ting, som er det samme. Altså du må nu forholde dig til økonomi, og du må forholde dig til forskellige mennesketyper, som nogen kan bedre end i lag med andre end andre, og jeg har mange af de samme udfordringer, men jeg tror, at den største forskellen er, at vi som arkitekter kanskje egentlig ikke liker at blive fortalt, hvad vi skal gøre. Og der er det selvsagt en udfordring, når man er leder, og nogle gange er nødt at gøre det. Når det kommer til, hvis man skal sette op et team da, internt, prøver du at finde de personerne som matcher som personlighetsmæssigt, så de skal jobbe mest effektivt, eller? Ja, jeg gør det.
Ja. Både i forhold til vi sætter jo ofte et projektteam på en 2-3 personer. Så mange tror, at det ligesom er én arkitekt, som sidder og jobber, men arkitektur og formgivning af byg er et teamarbejde. Der må være flere. Man må have nogen at diskutere med. Der må være en sparringspartner, som kan stille de vanskelige spørgsmålene. Og for at få den dynamikken til, er det vigtigt, at man sætter folk sammen, som kan i lag. Men samtidig så er det kanskje endda vigtigere at hvad kan man sige, prøve at finde nogen, som passer til kunden. For det er jo egentlig fra kunden, vi skal få de input. Da vi holdt på med brandstationen, så er det jo ikke fordi, vi ved voldsomt mye om brandstationen, så vi er nødt at trække viden ud fra brandmændene, fra den brugergruppe, som som kan hjælpe os til at forstå, hvad som er vigtigt, og hvad som er mindre vigtigt. Og det gælder egentlig uanset hvilket byg det er. Det at kunne spørge ind og få en god kemi, at arkitekterne, som sidder og jobber med projektet, har en god kemi i lag med det, som sker ind i bygget, utrolig vigtigt. Det er der, vi skaber gode rammer for whatever. Ja, altså for alt, som skal ind i bygget. Ja, for da har man allerede som en bra grunnmur, rett og slett. Det er jo, ja, altså, du har det fysiske rammer skal selvsagt være der, men det er nok så vigtigt, at man får mennesker med. Og det er jo egentlig det samspil mellem mennesker og idéer og planer, at man skaber god arkitektur. Ja, for den her nye brannstasjonen ser jo veldig ny og flott ut. Jeg har jo vært innom den et par ganger, og det er jo veldig moderne, i hvert fall hvis man tar og sammenligner med de gamle lokalene de hadde. Så er det jo... Jo da, det var kanskje vanskelig ikke at gøre det bedre end det, de kom fra. Men vi kunne aldrig have tegnet den stationen uden og have haft et nært samarbejde med de som skal bruge den. Så ville det ville ret og slet ikke være muligt, fordi du må vide nok om sådan funktioner for at kunne tegne det. Så samspil med brugere og så et godt samarbejde, ja, egentlig med alle i sådan et projekt er utrolig vigtigt. Og det er jo, altså nu nævnte jeg jo bare den som et eksempel, men det gælder egentlig uanset om det er en skole, eller om det er omsorgsboliger, eller om det er et lejlighedsbyg, eller en enebolig. Hver eneste gang, så er det må være mennesket, som er i centrum. Ja, for tenker dere også mye når dere... Ja, eller det blir vel naturlig at man må prøve å strukturere bygget så at det er kortest mulig for en person, at det kanskje får mulig skritt fra gjennom hele dagen. For jeg så noen dokumentarer om det her McDonald's, og da var det liksom på kjøkkenet. Der brukte jeg mye tid å bare planlegge hvor alle maskinene skulle stå, siden at folk trengte å bevege seg minst mulig gjennom dagen, så at man øker effektiviteten. Ja. Det er... Og netop sådan et detaljespørgsmål ved vi jo ikke nødvendigvis, men når vi får vide dem, så kan vi planlægge sådan, at der er et godt flow ind i bygget. Det er kæmpevigtigt, og det er jo der, hvor man også kan bruge visualiseringscentret for eksempel. Få folk ind i hvad kan man sige, i 3D, og så kan de bedre forstå, jamen vi kan ikke have steriliseringsmaskinen stående der. Den er nødt at stå på den andre side, fordi det er sådan her, jeg jobber. Jeg må kunne flytte det rask imellem den her arbejdsstation og næste arbejdsstation. Og det er jo akkurat sådan vældig sådan tekniske ting nogle gange, men de kan være vigtige for de, som skal jobbe der. Og vigtige for arbejdsmiljø, ikke mindst. Altså hvis man skal løfte noget uhensigtsmæssigt langt, så er det jo slidsomt og træsigt. Så på et nybyg, så skal sådan funktioner jo bare funke. Er det noen bygg som har skilt seg ut i din karriere som du er
mest sånn, som har vært mest spenning rundt for din del? Og der er mange, som... Jeg kan ikke bare nævne et enkelt. Jeg synes, der har været rigtig mange. Og det hænger også sammen med, at vi er jo et regionalt, det er et lille sådan, kontor, som dermed har stor bredde i, hvad vi holder på med. Så det er jo, og det er vanskeligt at sammenligne en enebolig med brandstation, eller en skole, eller idrætsanlæg, eller... Så jeg tror, at det er vanskeligt at ligesom pointe en nødt som det vigtige. Det er det. Men de bedste projekter, det er der, hvor vi har fået til et godt samarbejde. Og det er derfor, jeg er så fokuseret på det også. For det spejler sig igen på, hvordan bygget ser ud. Men nej, jeg kan ikke sådan... det vil kanskje også blive fejl og ligesom fremhæve 1 eller 2 eller 3 projekter. Der er mange, jeg er stolt af. Ja, man er stolt af de fleste. Ja, egentlig. Og det er jo det fine ved at være arkitekt, at man får lov at sætte et fingeraftryk hister her i byen. Og Alta er jo en by, som virkelig har udviklet sig voldsomt i løbet af de 20 årene, eller lidt mere end 20 år, vi har været heroppe. Ja, for hvordan har egentlig arkitektbransjen udviklet sig fra du startet til den i dag? Er det nogle sådan ekstremt store ændringer, som man lægger ekstra godt mærke til? Først og fremmest så har der jo været en voldsom mye sådan, digitalisering ind i branchen. Da jeg startede, da jeg tog min afgangseksamen, så sad vi fortsat og tegnede med pen og papir. Og dataen kom ind ret efter. Og så er det jo bevæget sig fra, at man tegnede mere og mere specifikt, for at sige det sådan, på datamaskiner, og fået ind hele den her visualiseringsdel med at jobbe i 3D, og kunne præsentere ting i 3D. Så det har jo gjort processen med, uanset om det var andre ingeniører, eller om det var bygherrer eller bryggere, det har gjort processen mye enklere. Og givet mere sådan fokus på funktionalitet. Fordi at man får 3D'en uanset. Så det tror jeg er den største ændringen egentlig. Hvordan har det været med sådan her miljø og bærekraft? Var det like inn da som på starten? Eller hvordan kan man sige det? Ja, det har nok været inde i arkitektmiljøet lidt før, end det blev sådan, hvad kan man sige, mainstream. Jeg gik selv og tog eksamen fra afdelingen for bærekraftig arkitektur. Og det er jo, der snakker vi jo rundt år 2000. Allerede der var der stort fokus inden for arkitektmiljøet på bærekraft og sikre gode miljøtiltag og klimatiltag ind i byggerierne. Men det er klart, vi er også, byggebranchen er lidt sådan konservativ, lidt sådan business as usual, så det tager lidt tid, før bærekraften slår ind, også hos entreprenører og bygherrer. Men det har den jo absolut gjort de sidste årene. Fra vi tegnede i rundt 2010, tror jeg, vi havde det første passivhus, og så i dag er det jo næsten, det er ikke hvert eneste projekt, men det er ganske tæt på, det er hvert projekt, som har en energimål, som er lidt over TEC 17-niveauet. Og det handler jo også om, at strøm og opvarmning er blevet dyrere, så der er god økonomi i at tænke lidt energieffektivt. Og de sidste årene er der jo også, der er det ikke bare energien, man ser på, man begynder at se også på CO2-aftrykket, sikre, at vi får bygget noget, som er bærekraftigt og som kan stå i mange år, frem for bare at tage det rimeligste materiale, og så må det byttes ud om
om 10 år. Så det er en vældig fin og god udvikling egentlig. Udfordringen er, at det jo desværre også koster. Det gør, at det bliver lidt dyrere at etablere. Til gengæld så er det jo lavere driftskostnader på det. Og driften er det, som koster mest, hvis man ser det samlet set. Så der er god økonomi i at tænke bæredygtigt. Ja, det er billigere for drift, og at det varer længere, rett og slett. Ja, ret og slet. At du ikke har de samme vedligeholdskostnader. Og TEK17, det er en type byggstandard. Ja, undskyld. Ja, det er vældig hurtigt, at man får sagt sådan vældig sådan tekniske ord. TEK17 det er jo den tekniske forskriften, altså det, som på en måde definerer, hvad vi i Norge må forholde os til af regler og ja. Så TEK17 er på en måde, det er regelværket, som vi har nu, og så bliver der jo sikkert om nogle år et nyt TEK, hvad ved jeg, 25 for eksempel. Så hvis man bygger et hus i TEK17 nu, for når vi ser på Finn og ser på bygg, så ser jeg sådan en merking A+, og G, og D, og C. Ja. En TEK17, ville det vært en A da, i karakter? Nej, det er ikke det. Det vil typisk være en C'er, kanskje en B'er. Og hvordan er det? Jeg vet ikke om du har noen kunnskap på det, men kommer det til å bli dyrere for de byggene med lavere rangering nu for noen sånne utgifter og sånn fremover? Ja, det gør nok det. Altså dels så har du højere udgifter med at varme op byggene. Ja, selvfølgelig. Ja, og specielt heroppe, hvor det er lidt køligere, end det er i Oslo. Så du har dels en driftsudgift, og så er der jo på vej også et reglement, som siger, at du ret og slet må opgradere dit byg til et minimum. Så det vil nok også slå ind med en række ting. Men der er jo støtteordninger også at få. Enova har, så man kan få råd og vejledning, og på den måde være med til at sikre, at folk de får isoleret, der er det fornuftigt isoleret, eller skiftet noget teknisk anlæg, eller vinduer, eller hvad det måtte være. Så man gør jo også fra staten lidt for at hjælpe det på vej. Når det kravet kommer, er det da både på næringsbygg og privatboliger? Det kommer til at være på begge dele, ja. Men det fases først ind på næringsbyg, som jeg har forstået det. Og det er jo også fair, fordi ellers ville det være voldsomt, hvis man kom med sådan en krav fra den ene dag til den andre på en privat bolig. Men det er den vejen, vi må. Der er utrolig stort energispild fra boliger. Så det er fornuftigt at gøre det, og det er også på sigt en god investering. Men det er selvsagt, det koster jo lidt, når man skal gøre det. Ja, men da er det bare at komme sig i et... bare så længe sig rundt. ja. Det er noget isoleret. Ja. Nej, altså det er fornuftigt at tænke bæredygtigt. Det er ingen tvivl om. Hvordan var det sånn at hvordan havna du her i kalde og mørke Alta når du er vant til å være i Danmark med sol og vakre dager? Ja, du kan sige det. Det var nok egentlig lidt en tilfældighed. Da jeg blev færdig, og for så vidt da min kæreste, som også er arkitekt og som jeg jobber i lag med, hun blev færdig, var det fuld stop i byggebranchen i Danmark. Så stort set alle vores medstuderende endte med enten at gå arbejdsløs, altså aldrig komme sig ordentligt i gang, eller også så søgte de udenlands. Og når vi så valgte at søge udenlands og begynde at søge rundt omkring, så tænkte vi, skal vi nu først søge, så må vi jo søge længere væk og få en god oplevelse. Så vi søgte, Linda gjorde det sådan set først, for hun var færdig et halvt år før mig, og søgte på en stilling op på Alta Kommune, og 1, 2, 3, så havde hun fået den.
Og det var jo lidt sådan, næsten lidt scary, fordi der måtte vi jo finde kortet frem og starte nedefra og se, hvor var det nu altid lå. Ja, så kan vi jo hæve os ut på her. Ja. Men, og vi for alt verden, så flyttede vi jo, som så mange andre, også bare op og skulle være her 3 år, få lidt erfaring og sådan. Og så var tanken jo at vende tilbage, men det er jo et fantastisk plads at bo. Jeg er vældig glad for, at vi valgte at slå til dengang. Så her sitter man jo mange år efter. Jeg har hørt mange sånne der historier, at folk skal bare komme hit og være her 1 år eller 3, og så er de her hele livet. Ja, det er vanskeligt ikke at blive forelsket i Alta. Der er så mange muligheder, og du har naturen så tæt på. Så selvom jeg ikke er... Jeg er jo dansker, så det er ikke fordi, jeg går overdrevet mye på ski. Så er det nu alligevel fint at komme ud og bruge naturen, også på vinteren. Og jeg elsker snø og is, og sådan. Nu hvor vi nærmer os Borealis Festivalen, så har vi nu også som tradition været med og hjulpet lidt, når der var et eller andet, vi kunne hjælpe med is- og snøskulpturerne. Fordi det er jo fantastisk at leke med. Og det er jo lidt en anden måde at bruge den kreativitet, man har også. Ja, for det var her nede på Borealis Festival. Jeg husker når jeg gikk 1 år på bygg og anlegg, da var vi der og lagde forskalinger for å sette sneen i og lage de her grunngreiene, så folk kunne begynne å kunstnere og forme dem til noen statuer. Så det var en... Ja, det er helt utroligt, hvad man kan få til med snø og is. Det havde jeg aldrig troet, før jeg flyttede op hit. Men nej da, det var godt, vi valgte at blive. Hva var din første erfaring i arbeidslivet? Min første erfaring i arbejdslivet? Sig det. Det er så mange år siden, at det er jo... men jeg husker jo noget af det første, jeg erfarede heroppe, om ikke andet. Det var jo... det var på en måde det her, hvad kan man sige, samspillet mellem entreprenør og arkitekt og de projekterende. Samtidig der jo går lidt sådan hårdt for sig også, fordi vi er jo i Finnmark, og vi kan jo godt lide at sige tingene, som de er. Det pakkes ikke altid så snilt ind, som man kan til gøre så på. Men utroligt artigt, så jeg tror, det er kun til noget af det, som jeg husker tilbage og tænker, wow, her var noget, jeg ikke forestillede mig, mens jeg studerede. Ja, samarbejdet var egentlig uforventet. At folk var samarbejds. Ja, at det på en måde fyldte så mye, at det er så vigtigt. Hvis du kunne ha gitt deg selv et tips som 18-åring, hva ville du sagt til deg selv? Jeg tror ret og slet bare, jeg ville have sagt, at man skal køre på. Gøre det, du har lyst på. Og ikke lade nogen fortælle dig, at du ikke kan. Fordi det skal der nok være nogen, som fortæller dig. Men du skal ikke lytte efter det. Det handler bare om at køre på. Og jeg tror ikke, da jeg var 18 år, eller for så vidt, da jeg blev færdig som arkitekt, og var 25 år, så havde jeg ikke forestillet mig, at jeg i dag skulle være der, jeg er. Men man må jo bare køre på og gøre det, man har lyst på. Og så skal det nok hjælpe. Så jeg tror, det er det bedste råd til ungdommen. Kør på. Gør det, du har lyst på. Ja, veldig enkelt og greit, egentlig. Ja. Og hva du liker å gjøre på fritida? Og nu er jeg vil jo...
arkitektur er jo på en måde min hobby også. Så jeg har nok, generelt har jeg jobbet lidt mere end de 37 timer, fordi at jeg synes jo bare, det er så utrolig interessant. Men hvis jeg skal gøre noget andet end at jobbe med arkitektur, så er det kanskje at læse en god bog, eller gå på kino og se en god film. Eller ret og slet komme sig ud i naturen og gå en tur. Jeg synes det at bare gå, man får bearbejdet mye fra en hektisk hverdag ved at gå en tur, eller cykle en tur, eller... Så det er nok noget i den stilen. Jeg gikk selv en tur nu på mandag, den her 5 kilometer løypa i Komsa, den lille runden der, og det var jo nesten som å gå i Narnia nu, for det var sne på trærne, og alt var bare helt stille, og stjernehimmel og alt, og det er nesten magisk. Det er helt fantastisk nu, og vi skal være glade for, at vi har naturen så tæt på os. Der er mange, som... Ja, man kan selvfølgelig godt gå en tur op og ned til Karl Johan, men det er ikke helt det samme. Ja, det er ikke det. Ja, men når det kommer til Komsa, Ja. dere hadde vel et projekt på gang der også? Ja, det er rigtigt. Komsa. Vi har fortsat det, og der er vi jo lidt tilbage på bærekraft, for vi ønsker jo vi var jo så heldige at vinde en konkurrence, som gik på at få lov at bygge et af felterne op i Lille Komsa. Så kan man jo sige, vi er desværre ikke kommet så langt, som vi havde håbet på det her tidspunkt. Jeg havde jo håbet, at vi på det her tidspunkt skulle have færdige byg, og folk, som var flyttet ind og skabt en god hverdag der. Men det har jo været nogle år nu med høje byggepriser og mange sådan omskiftelige omstændigheder. Så vi er desværre ikke helt så langt, men jeg håber nu, eller vi jobber nu fortsat for at få spaden i jorden. Vi har sendt ind byggesøgnen, og ligesom vi er klar, når at det igen bliver muligt at investere. Men det er klart, som arkitektkontor har vi jo ikke helt musklerne til at kunne løfte et sådan projekt. Så vi er jo lidt afhængige af at finde en god samarbejdspartner. Og vi var jo godt i gang med vi har egentlig haft et godt samarbejde med Kiwi, men de måtte jo desværre slå sig konkurs nu her ret før jul. Så vi har sådan rykket lidt et par skridt tilbage. Men vi holder fortsat på, og det bliver et spændende projekt, så mye kan jeg love dig. Jeg får nærmest vurderet selv, om jeg skulle flytte, fordi det er jo placeret fantastisk med flot udsigt ud over og tyrløjper gående ret forbi. Og så har vi haft fokus på bærekraften, så materialbrug, som er bærekraftig og som er sunde produkter. Så det ikke bare handler om bærekraft og CO2, men det handler om, hvordan kroppen, hvordan vi som mennesker lever inde i byggene. Og så er selvsagt også energieffektivt og alt, hvad man kan forvente på en ny bolig. Men markedet er kanskje ikke helt derinde. Vi håber, at priserne om ikke andet stabiliserer sig, sådan, så vi kan komme i gang med at bygge i løbet af året. Men det kan være, at der går et års tid ender, før vi er klar til at sætte spotten i jorden. Nei, men det er jo et fint område. Det høres ut som et spennende prosjekt, for at det var ikke sånn helt tre dere også skulle bruke i boliger. Vi har massivt træ som udgangspunkt, og i udgangspunktet var der også solceller tænkt ind, og det er et projekt med nogle helt andre ambitioner end det vanlige boligprojektet, men det gør jo så også, at det koster lidt ekstra. Så vi prøver at se, om ikke vi klarer at få det realiseret inden længe. Men det må man jo næsten også, fordi det er jo en unik placering på Komsa, så det er vigtigt, at de projekterne, som kommer der, har kvalitet. At det ikke bare er noget, som er klampet lidt fort op.
Og hvordan var det? Du var jo en tur innom Nordlysbyen Eiendom som prosjektleder du var der. Ja, det er rigtigt. Hva du arbejdet med, når du var der? Jamen, det var jo utroligt spændende. Årsagen til det var jo, at jeg begyndte at føle, at miste lidt af gejsten ved at sidde og være arkitekt. Har det gjort det samme i næsten 20 år, så bliver man lidt rusten, og det må man jo undgå. Det er jo, der leverer man jo ikke varen, hvis man begynder at have det sådan. Så jeg fik permission fra jobben hos Værde, og så blev jeg ansat hos Nordlysbyen Ejendom, og rykkede på en måde på den andre side af bordet, og sad som bygherre, og skulle hjælpe med at få projekter i gang der. Og det er jo både store og små projekter, Nordlysbyen Ejendom har. Så det var utrolig artigt. Jeg lærte vældig mange ting. Det vigtigste, jeg lærte, er kanskje, hvor vigtig fremdrift er inde i projekter. Og så er det en fantastisk gang med mennesker, som også er der. Altså, om noget, så vil jeg jo gerne sende en hilsen til dem, fordi det har været fantastisk at jobbe i lag med hele flokken der. Også selvsagt specielt de, som jeg jobbede mest i lag med, de andre projektledere, som er utrolig flinke og super mennesker. Så man kan sige, at hvis jeg nu kunne klone mig selv, så har jeg kanskje valgt at gøre det, sådan at den ene klon kunne blive i Nordlysbyen, og den andre kunne komme tilbage og være kreativ igen. For jeg begyndte for et halvt år siden, eller jeg er kanskje lidt mere, så begyndte det at krible lidt i fingrene. Det er hårdt som arkitekt at sende og bede andre arkitekter om at tegne, når man egentlig selv har lyst til at tegne på projekterne. Så, og det er jo egentlig bare positivt, for det betyder jo, at man begynder at have gejsten tilbage og være klar til at hjælpe folk med nye arkitekturprojekter. Ja, det er jo bare det, at man stopper helt op. Ja. Jeg tror, hvis jeg har det fortsat, så har det jeg sikkert mødt væggen eller en plads, eller gået ned med stress. Så det er vigtigt at lytte til sin krop og sige fra før, og så hellere tage en liten pause og gøre noget helt andet. Jeg kan jo tænke, det der var jo virkelig, nu får du jo veldig bra erfaringer fra andre siden af bordet, og det kan jo bare hjælpe enormt i hverdagen. Absolut. Altså jeg håber jo, jeg har fået en anden forståelse for byggeproces, og jeg både tror og håber, at jeg kan bidrage andre bygherrer med lidt mere end bare arkitekturen. I hvert fald så har jeg kanskje større forståelse nu, end jeg havde tidligere for de udfordringer, man har som bygherre. Og det tror jeg bare er fornuftigt. For ellers kan arkitekter kanskje godt nogle gange blive lidt sådan løsrevet fra virkeligheden. Ja, men jeg skjønner jo at det er vel sikkert fordi de vil få leid ut enhetene sine kjappest mulig, så at pengene skal komme ind på konto. Ja, altså der må jo være flow i det, der må jo være en økonomi ind i det her. Vi må jo få det til at hænge sammen. Og det at finde en god balance mellem kvalitet og selvsagt også æstetik og så økonomi, det er utrolig spændende. Det er noget af det, som optager mig. For det hjælper ikke noget, at vi tegner fine tegninger på papir, hvis ikke det kan bygges. Det må også kunne realiseres. Så det er akkurat i det spændingsfeltet, at det er artigt. Er det noget, du har lyst til at promotere? Hvad som helst? Nej, det har jeg ikke lige tænkt. ikke direkte. Men jeg lå i går og tænkte, at hvis det var en ting, jeg sådan ligesom skulle have så er det kanskje det at huske nu i sådan
hvor at vi har lidt sådan dyrtid og lidt vanskeligt forhold, så tror jeg, det er at huske at bruge lokale. Jeg prøver selv at huske det. Det er jo ikke altid, man har muligheden for, men når man har mulighed for det, så at bruge lokale kræfter ind, når man skal købe en eller anden vare eller gøre noget. Og det gælder jo både uanset om det er byg eller om det er private tjenester, man trænger. Men jeg tror, det er noget af det aller vigtigste for altersamfundet i øjeblikket, at vi er flinke på at bruge hverandre, at vi hjælper hverandre på den måde. Det er de pengene, som går rundt i altersamfundet, og det er ganske mange. Hvis de stopper op med at gå rundt, så begynder vi at slide. Så hvis jeg skulle promotere noget, eller det som kommer med et godt råd, så er det at bruge lokale folk og lokale tjenester, lokale varer. Det er egentlig veldig bra promotering, og jeg er helt enig med det du siger også. Ja, og så er det bærekraftigt. Ikke mindst. Frem for at skulle hente ting andre pladser fra. Vi har mange fine produkter her også. Så vi må jo konstatere, nogle gange så glemmer man at være stolt af det, man kommer fra. Det må vi må huske, at vi har helt unikt, en helt unik by og befolkning. Men jeg tror det er en perfekt avslutning på podcasten. Jeg vil egentlig bare takke deg for at du tok tida ut fra en hektisk dag for å komme og snakke litt her. Det var veldig hyggelig. Jamen, tusind tak for at du spurgte, og jeg synes det har været veldig artigt, og i øvrigt veldig gode podcast du har. Ja, takk. Yes. Ha det bra alle sammen. Ha det bra.